Hvordan er det at være tilbage og spille Lasse? Det er dejligt at være tilbage rundt som Lasse. Det er jo sådan en meget velkendt karakter for mig at vende tilbage til. Generelt sådan alle, hele den her julekalender, det her julekalender-univers har været meget, meget vant for mig og meget familiært at vende tilbage til. Sådan. Er der sket nogle ændringer i den måde, Lasse er på, siden sidst vi så ham? Ja, det er, altså Lasse er jo blevet ældre. Det er alle karaktererne jo i julekalenderen. Lasse er blevet ældre og forhåbentlig mere sådan voksen og ser og hører på og sådan noget. Så ja, der er klart sket en udvikling. Altså, ja. Hvad med dig selv? Er der sket nogle ændringer i dit liv siden sidste julekalender? Ja, der er klart, der er sket nogle ændringer for mig selv. Altså, jeg er jo også blevet ældre og forhåbentlig også mere voksen at høre og se på og sådan ting. Lidt ligesom Lasse, vi har fulgt meget ad i løbet af julekalenderne. Og i Kongespillet, der gik Lasse på efterskole, og det gjorde jeg også, da jeg optog den og sådan noget. Og nu går jeg ikke i gymnasiet her nu, som Lasse gør i 3'eren, men vi har fulgt sådan ret godt ad i løbet af julekalenderne her. Ja. Hvad synes du om jul? Jeg elsker jul. Jeg er glad for jul. Jeg synes, det er en dejlig tid med god stemning. Og sådan, jeg forbinder meget jul med sådan hygge og sådan fællesskab og sådan nogle ting. Så jeg kan godt lide jul. Har du nogle særlige juletraditioner? Jeg tror ikke, at jeg har sådan nogle særlige juletraditioner. Jeg har nogle ting, jeg gerne vil. Altså, jeg har faktisk nogle... Jeg har nogle numre, jeg ligesom skal høre for ligesom før det er rigtig jul og sådan noget. Nogle gamle nogle på nogle julekalender og sådan forskellige ting. Hvad er det for nogle? Jamen der er hvad hedder sådan noget All I Want for Christmas, og så er der Rockin' Around the Christmas Tree, og så er der sådan næsten hele runden af alle gamle julekalender, der har været i Danmark af Jesus, Josefina, Juli Valhall og hvad der har været de forskellige ting. Har du en favorit julekalender? Jeg tror, jeg har to favoritjulekalender. Pakten og Absalons Hemmelighed. Det tror jeg er min to yndlings. Pakten kan jeg vildt godt lide, fordi jeg synes, den har sådan noget sådan, faktisk ret dystert og ret mørkt, især i forhold til, at det var en julekalender. Men det var på en eller anden måde meget fangende. Sådan, jeg synes, intro-sangen virkelig sådan, på en eller anden måde sådan, rammer godt rundt om hele den her sådan, følelse, vi har, når vi ser Pakten. Sådan. Jeg synes, det var meget fangende. Og det samme synes jeg, at Absalons Hemmelighed var. Jeg synes, det var en vildt god fortælling, og fangende fortælling, jeg var med hele vejen og sådan noget. Så sådan, det er nok min to yndlings. Hvordan skal du fejre jul i år? I år skal jeg fejre jul sammen med min familie og min kæreste. Vi mødes alle sammen og fejrer jul sammen og hygger og mad og sådan mange, meget traditionel jul, kan jeg forestille mig. Ja. I har ikke nogen særlige traditioner juleaften? Nej, jeg tror ikke, vi har sådan nogle traditioner, der er sådan ud over det sædvanlige. Det er sådan danse om juletræet, synge sange og risalamange med mandengave og sådan nogle ting. Og sådan. Så jeg har en idé om, at det er en meget traditionel jul, vi holder. Men det der med at danse rundt om juletræet, nu ved jeg jo, at din kæreste danser. Min kæreste danser, ja. Okay, altså nu siger man jo danse rundt om juletræet. Altså det, som vi plejer at gøre i min familie, det er bare, at vi tager hinanden i hånden og går rundt om. Det kan godt være, at min kæreste, hun vælger lige at fyre nogle samba moves rundt om juletræet eller et eller andet. Det ved jeg ikke, det bliver spændende at se, ja. Er det første gang, I skal holde jul sammen? Det er første gang, vi skal holde jul sammen, ja. Det er det.